Hold da. Godmorgen. Det ser godt nok brun ud, synes jeg lige selv, jeg gør. Det er fredag den 26. august, og klokken den er 8.36 helt præcist. Vi er lige stået op, mig og min kæreste, for hvad? En halv time, tre kvarter-agtigt. Der vågnede i hvert fald min kæreste, han vågnede for tre kvarter siden. Jeg vågnede for en halv time siden. Puh, det kan man godt mærke. Jeg har i hvert fald allerede haft mine patches on, for at forhåbentlig få lidt med de her rynker render væk, som jeg har om morgenen, og det er lidt for tidligt. Det kender alle vist nok. Så det, der sker i dag her den 26. fordi vi tidligere er, fordi at min kæreste, han er simpelthen flyttet ind i den her lejlighed her, fordi min roomie, som boede ind på det andet værelse, han er flyttet ud. Så nu bor vi sgu sammen i den her lejlighed her, og vi er i gang med det store malerprojekt inde ved siden af, så det er det, han er gået i gang med, og det er i gang med at blive gråt. Så det bliver spændende. Jeg skal lære det der musik, der er til at spille, for jeg synes, det er lidt akavet at snakke til kamera, fordi jeg ikke har gjort det over for ham sådan rigtigt endnu. Derfor jeg laver den her video her, er lige så meget fordi, at vi er i gang med det her lille flytteprojekt med hans ting og med at rykke rundt og alle de der ting. Så det var lidt sådan en video, jeg ville have til at vise vores proces i den her lejlighed med at lave stue og soveværelse. Der kommer ikke til at ske så meget herinde i soveværelset, fordi det minder lidt om mit nuværende værelse, men stuen tænker jeg, at det kunne være sjovt at få sådan en makeover på, eller hvad man skal kalde det. Så det er lidt derfor, at jeg laver den her video her, som en vlog-agtig. Så ja, nu vil jeg gå ud til æggene, fordi de er færdige om et halvandet minut, og så skal jeg hjælpe kæresten, og så skal jeg i bad, og så skal vi ordne nogle ting i dag. I kan eventuelt lige se, hvordan og hvor langt vi er kommet indtil videre. Jeg har sådan noget hvidt stads rundt om mine øjne fra de der øjenhaløjer. Det beklager. Han hører godt nok Tina Turner derinde. Jeg ved godt, du kan vende kameraet op. Du kan se dig selv. Nå, du sagde det. Nu har jeg været i bad. Nu skal vi se, hvor langt manden han er kommet herinde. Hvad siger du? Jeg siger bare, at vi er kommet langt med det her. Synes jeg. Ja, det er vi da. Det er dig, der gjorde det. Jeg har ikke gjort en fucking skid. Men det bliver spændende at se, hvordan det bliver, når alt er færdigt. Det var røvet lækkert. Kan du ikke lide det? Han kan ikke lide æblekage, åbenbart. Kaos i den bil her. Jeg synes, der er lidt mange ting. Men altså, det blev pakket godt. Det synes jeg. Det synes jeg. Det synes jeg. Hej, Mickey Mouse. Gid dog. Det var lige mig, der gik der. Du lukker bare bøtten, mand. Du lukker bare bøtten, mand. Så skal han da passe på, hvis han kan lide sådan en knæske eller ham der. Ej, skat, stop. Der kommer lige en opdatering herfra. Det er, at vi er nu kommet hjem på Nansensgade, hvor at vi nu skal have flyttet alle de ting, som vi lige har set i sidste klip. De skal så nu op på 4. sal. Han har lige taget bilen, kørt den tilbage til Østerbro for at stille den, og så komme tilbage igen på cykel, så vi skal bære alle tingene op. Jeg tænker lidt i mellemtiden i hvert fald, at jeg vil tage de værste, eller ikke de værste ting, men de ting, jeg nu kan bære selv. Jeg er ikke så stærk. Tænker lidt, at de tunge ting, dem får han selv lov til at tage, fordi jeg kan ikke bære dem overhovedet. Og en lille ting, så kan I se, hvor langt vi er kommet nu med det andet værelse, som nu bliver til en stue. Jeg synes selv, at det ser faktisk vildt hamrende godt ud. Det her har kun fået et lag, så man kan godt se, at der sådan er nogle pletter hister her, men det skal jo bare males over en gang til. Nummer to omgang, og så er det vores kommende stue, som vi skal leve i. Der er ikke så forfærdeligt meget plads, altså det er ikke det jordens største rum, men jeg synes, det er rigtig fint i forhold til, at vi nu har en soveværelse, og vi så også har en stue, som vi kan være i. Fordi jeg har levet i alt for lang tid på mit værelse, hvor at jeg bare har skulle sidde i min seng, og nu får jeg endelig muligheden for, sammen med min kæreste, at
indrette et ekstra rum, hvor at vi kan have en sofa og et tv og et spisebord, så det glæder mig sindssygt meget til. Okay, jeg står præcis samme sted. Jeg har bare smidt trøjen, fordi oh my god. Jeg har lige faret op omkring sådan 5-6 gange. Jeg ved det ikke. Så nu er der kun to ting, som min kæreste han forhåbentlig gider at tage. Denne her motherfucker af en kasse, ikke? Den var røvhamrende tung. Ja, der går ikke forfærdelig lang tid til, at han er her, så forhåbentlig så giver jeg en opdatering senere. Ja, og jeg skal også have jer med. Jeg har fuldstændig glemt at sige, at jeg faktisk skal til en audition i dag her kl. 16.30. 17 starter den, og så ved jeg ikke, hvor lang tid den var. Den var nok 2-4 timer måske, tror jeg. Ja, det bliver lidt spændende at se, hvordan det kommer til at foregå. Det var opdateringsstatus herfra. Bare skal hoppe i her. To badenymfer, der skal ud og bade nu, fordi vi har flyttet hele dagen. Yes. Super. Nå, nu vil jeg tage til audition, så I hører fra mig. Ja, jeg tager lige ud og handler, og så tager jeg derhen, og så finder jeg lige ud af, om jeg giver en opdatering derhen, eller om jeg giver en opdatering, når jeg har været til det. Ja, så det fortalte hun om. Det er for begge dele, altså det er for et job. Jeg synes, det gik godt. Så er jeg hjemme igen, har været i bad og har fået noget frisk tøj på og skal faktisk ud og handle. Men jeg tænkte lige, at inden jeg skulle ud og handle, så ville jeg lige vise, imens jeg var til audition, der var min kæreste hjemme og se lige, hvad han har lavet. Han har sat spejl og alle de her ting ind, så det bliver så hyggeligt, når vi får en stue. Det glæder mig røv meget til. Og så er den her grå farve bare fucking god til det her rum her. Og så skal vi have et spisebord her. Oh yes. Og så har vi fået en masse hyggeting her over hjørnet. Hvad siger du? Til hvad? Jamen, du var da bare overrasket over, at du har lavet det her, indtil jeg kom hjem. Jamen, hvad skal jeg sige til det? Jamen, hvad du siger til det? Jeg synes, det er nice. Nå, nu er vi til at handle. På Vesterbrogade, i Høgetal. Lad os komme afsted. Men kan du lige tjekke den her liste her, om du synes, der er mere, der skal på? Det er over. Det kan vi prøve at se på derude. Problemer. Ej, det er hygge. Jeg sidder lige herinde i stuen, imens min kæreste han er i bad, og vi er i gang med at lave mad. Vi har været nede og handle nede i Føtex på Vesterbrogade, og vi handlede stort ind, så vi håber lidt på, at vi kunne have det til de næste par dage, så når vi rammer den første om 5 dage. Så det har vi gjort nu. Maden er sat over, kæresten er i bad. Jeg sidder lige herinde i den nye stue, som jeg er så mega glad og sådan har total optur over, at vi har fået det nu, og at nu har vi et soveværelse, og vi har en hyggelig stue. Selvfølgelig skal vi lige på plads af de her ting, og der skal noget lys op og sådan nogle ting. Det kommer. Og så vil jeg bare lige hurtigt fortælle om den der audition der. Det var til et job, et show, som Tonja, hun er en stor koreograf herhjemme, som har rigtig mange jobs, som havde den her audition til kommende jobs. Så det var en mega god og fed oplevelse. Det var en virkelig, virkelig fed sådan audition, fordi at der var så god vibe. Folk havde bare mega god attitude. Men jeg tænker faktisk, at jeg vil cutte lidt af for nu, og så vil jeg lave god at spise mad, når det er færdigt sammen med min kæreste. Og så vil vi slappe af i aften. Jeg kan i hvert fald høre, at han er færdig i bad nu. Så nu ser jeg lige herfra, hvad der sker. Og hvis ikke, så ses vi i min næste video.